Altså jeg vil sige, at der er stor forskel på, om det er en, jeg kender. Hvis en, jeg har det rigtig godt med, så kan de gå utrolig langt, før jeg overhovedet har et problem i, at de siger noget mod mig. Fordi at man ved, hvad de egentlig mener. Hvorimod så, hvis der er andre, så er det så snart, det kommer ind på noget personligt. Hvis det er nogen, jeg kender, så snart det kommer ind på noget, der ligger ved min familie, eller noget, jeg faktisk selv har det dårligt med mig selv, så vil jeg få det rigtig dårligt over, at det er det, de nedgør eller tænker over. Jeg synes, at når det bliver for personligt, altså når det kommer ind på mit eget liv og hvordan jeg opfører mig og sådan noget, de må godt komme med råd, men jeg synes ikke, at det skal være sådan, de retter på mig og bestemmer, hvad jeg skal gøre. Så synes jeg ligesom, at det er sådan, at det er ikke noget, som andre folk skal bestemme, og det er noget, som jeg selv skal bestemme. Okay. Altså jeg vil sige, at dem, jeg sådan er rigtig gode veninder med, de skal nok ikke sige sådan. Jo, de kan sige meget til mig, før jeg sådan tager det meget personligt. Men folk, der sådan, jeg ikke snakker så meget med, de skal måske ikke sige så meget, for at det gør lidt ondt, eller sådan, at jeg tager det meget personligt. Så det kommer meget an på, hvilken person det er, og hvor godt jeg sådan snakker med dem. Jeg vil også, jeg kan godt sige mange ting mod min familie og sådan noget for sjov, men de forstår det også. Til gengæld kunne jeg aldrig finde på at kritisere nogen, og man kan også hurtigt mærke på folk, at det gør ondt at få noget at vide, som de egentlig selv går og tænker over, om det er sådan med dem. Så jeg vil helt klart mene, at man skal virkelig være påpasselig omkring, hvad man siger til folk. Jamen, det er når, hvis jeg siger noget, som jeg ikke selv vil have, andre skulle sige til mig, så vil jeg føle mig ret utilpas, fordi folk er dårlige nu selv.